hjertet af Aarhus bor to unge mennesker. De hedder Clara og Jonas. Og de øver sig hver dag på at være voksne og kedelige i en verden fyldt med lidt for gode serier på Netflix, t-shirts med Ninja Turtles og til tider lidt for mange drinks i fredagsbaren. Alt sammen fra det vigtigste perspektiv af dem alle sammen. Lavkageperspektiv. Det er lørdag formiddag. Og det er helt dejligt vejr. Det var helt vildt dårligt vejr lige for en time siden, og jeg tænkte, shit, at jeg skulle ud i det her. Men det er som om, at jeg har heldet med mig i dag. Lige nu der skal jeg hjem til Malene, som jeg har tidligere filmet, som skal fikse mit ansigt, fordi jeg skal ud og tage nogle billeder med Dr. Astrup. Og ja, det er rimelig meget. Det er rimelig meget dagen i dag. Hej, Clara. Hej. Kommer lige lidt tæt på. Åh, nej. Okay. Så sidder vi og venter på, på Dr. Astrup. Og Jonas er kommet. Vi skal lige hjælpe til med alt i dag. Høj, status PC. Jeg vil have en plan, at jeg skulle hjælpe til med alt i dag. Jeg skal nok gøre det. Jeg er her. Jeg er positiv. Jeg har rigtig mange tømmer, mand. Han er verdens bedste kæreste. Han er her, selvom han har rigtig mange tømmer. Altså, det var ikke planen, da jeg tog i bar i går, at jeg skulle op i dag. Fordi jeg ikke har nogen briller. Stadig ikke har nogen briller på. Nå, men det er så lige det, som der skyder den der ind, og det er så... Der var vist ingen vej. Der var også en vej. Det var der? Og der var en vej, der gik ned i noget skov. Okay, så skal vi derhen. Så det ud som om. Og lige Mandals vej. Og det er det bare. Ja, jeg kender ikke engang, hvad Mandal den er. Herude, der skal du forestille dig, at det er sådan, det er noget virkelig ulækkert fnuller. Christian, og det ligger herude. Og det ligger på spejlfølelsen, der. Nej. Og det er bare ikke, altså, det er bare ikke lækkert. Det er bare sådan, nu skal jeg have den her spejlfølelsen med, det er lækkert glas mælk. Og mælken, den symboliserer gamle bygninger. Hvad med den gamle by? Jeg har ikke råd til at se en den gamle. Det har jeg. Okay, men kan vi tage bare nogle stykker mere herude, så vi har noget? Vi er kommet hjem for Photo Fun Day med Christian og Jonas kan nu få lov til at dyrke sine tømmermænd i fred og ro. Ja, jeg ser mennesker lave mad. Fedt. Og jeg vil gå ud på badeværelset og fjerne mit ansigt. Eller sådan det her. What? Hvad er det der? Den der ting, jeg har ikke briller på, der sidder derovre. Det er sådan nogle runde dem, så er det, hvad hedder det, en fuglefræde eller noget sådan noget. Kan du se det? Ja. Jeg ligger forbi et bæreri, og der dufter sygt meget æblekage. Hør, hvor er det en hård mandag. På vej ud af døren igen. Jeg skal ud og få sådan noget at skrive et brev café. Veninden mødte, som venter på mig. Mette og jeg er på café Smagløs. Det er det Mette, som jeg vidste har filmet et par gange før. Og vi har bestilt noget te. Vi skal skrive breve. Og jeg vil forsøge at dokumentere det løbende.
vores brevskrivning og avis udklipning og klistren. Mette har forberedt sig virkelig godt. Altså, så er vi virkelig, virkelig godt. Wow, er det stickers? Ja, stickers. Og det her, det er sådan noget som klistre, så kan man klippe ting ud af det og klistre det på. Så lige nu der er vi igennem stickers og blade til klippe klister. Og ja, det er bare sådan et kort, som man kan skrive på. Og det er vist nok godt. Og det er en kuvert, som er foldet i noget mærkeligt. What? Og så er der nogle mærkelige stykker papir og til. Og så er der nogle bitte små bjørne til. Du har virkelig forberedt dig. Var det de her bjørne, der var? Ja, som også var. Det brev, jeg fik i USA. Ja. Jonas han sendte et brev til mig, da jeg var i USA, og der var de her små, søde bjørne på. Ja, og så er der den her, fordi den skal jeg have sendt til Johanna. Må jeg se. Fordi hun er så glad for valer. Det er the whale. Og så er jeg ved at skrive et brev til Martin, du ved Martin Lindberg. Ja. På bagsiden af nogle jatsi, dem tager, fordi så kan han både læse et brev og spille en jatsi. Fuck man. Vi har skrevet brev. Så skal vi putte stickers på vores brev. Eller klistermærker, som det hedder på dansk. Hvad er den der? Er den blot? Må jeg se? Ej. Så er det som om, at den er blevet lukket med klistermærker. Så er jeg ved at være hjemme igen. Og skal op til Jonas, som også er kommet hjem. Jeg har fået sendt et brev til min mormor og til min farmor. Og de kommer nok aldrig til at høre det her, fordi det der internet er ikke sådan deres sådan stærkeste side. Derudover er de mega nice. Ja, men nu vil jeg gå ind til Jonas og komme i seng. Ja, men det er også fordi, at det er bare sukker og fedt, jo. Nå, jamen, de er jo også gode.